Velkommen. Vi har fået besøg af Sofie, som skal fortælle om hendes forhold til hendes mor. Velkommen, Sofie. Tak. Hvordan er dit forhold til din mor? Altså mig og min mor, vi er meget forskellige, og samtidig så føler vi ligesom bare overhovedet ikke, at vi kender hinanden. Ja. Og hun kan finde på at smide med tøj ud, fordi hun ikke synes, det er fint nok. Ja. Altså min mor, hun er virkelig en stor perfektionist. Ja, det er træls. Ja. Er der sådan nogle gode ting ved din mor sådan? Ja, altså i forhold til andre mødre, så synes jeg, at min mor er ok. Fordi andre mødre, de kan være sådan nogle, der ikke har tid til deres børn. Ja. Eller bare sur hele tiden. Det er også træls. Ja. Og så synes jeg, at min mor, hun er god. Hvad med, bor du så hos nu her? Altså jeg bor hos min mor, men jeg må gå hen til min far, lige når jeg har lyst. Ja. Det var dejligt. Ja. Hvad laver du, når du er sammen med din far? Altså mig og min far, vi kan finde på at tage en tur i biografen og dele med popcorn. Hvorfor tror du, at din mor og far blev skilt? Er en af grundene til, at de måske blev skilt? En af grundene kunne jo nok være, at om aftenen, så gad min far hellere hygge med min mor, imens de drak et glas vin. Ja. Men min mor, hun gad selvfølgelig hellere arbejde. Ja. Hvor tit er du sammen med din far? Jeg er tit over hos min far, men det er bare ikke sådan lige altid, han har tid til mig. Nej. Hvordan opfører du din mors situation? Min mor, hun arbejder meget derhjemme og på sit arbejde. Ja. Og hun har lige fået en ny kæreste, der hedder Hans. Hvordan er han sådan? Hans, han er en meget stille person, og han laver ikke rigtig så meget. Nej. Og han lader mor arbejde, når det er, hun vil. Hvordan er dit forhold til din mor? Mig og mor, vi kan tit komme op og skændes. Og samtidig så lader hun ikke tage mine egne beslutninger. Men hun er også meget spontan. Altså, nogle gange så tager vi en almindelig lørdag, så tager vi til Malmø. Og andre gange så putter hun bare penge i min pung og rydder op i mit skab. Hvordan opfører du så din fars situation? Min far, han har lige fået en ny kæreste, der hedder Tille. Og hun er en landarkitekt, og hun er meget anderledes i forhold til min mor. Altså Tille, hun tager det bare lidt, som det kommer, og så får jeg også lov til meget mere, når jeg er sammen med Tille. Og så har hun faktisk også sagt, at hun vil sige noget tøj til mig. Ja. Men det vil min mor ikke gå med til. Nå. Har dig og din mor så snakket om skilsmissen? Vi har snakket om den, men det endte med at komme op og skændes. Fordi at min mor, hun sagde, at for voksne handlede det også om sex. Og så spurgte jeg så hende, om hun ville elske mig mere, end hvis vi havde sex sammen. Ja. Men så sagde hun, at det var noget helt andet, og så blev hun sur og gik sin vej, mens jeg råbte ned efter hende. Tak for din historie og dit besøg. Selv tak.